Og vi har Torsten Skove og Sara Vellenborg, 12,64 og en foreløbig 4. plads. Det er godt gættet. Og vi sætter velkommen til Camilla Kofod Stadler fra København. Du kan godt se, altså min fritlægning spiller ikke. Altså fordi jeg sidder simpelthen og helt og noget så der skal blive. Men det jeg synes, der kunne være lidt interessant, det var faktisk at sætte den der op. Det synes jeg bare er lidt sjovt. Men hvad skal vi se? Altså, det er klart, ja, det er faktisk der er så også bare noget folk, der hedder smuk, Camilla. Ej, hvor smuk. Og vi siger tak til Camilla og til Line Vandholm for klar. Men det sagde, det må du godt til 3-overrejelsen. Hvorfor må det så ikke det? Det må du gerne. Men det var fordi, jeg sagde til dig, at der er så lang tid til i aften. Du må gerne til sminke på, når vi tager billeder. Det må du. Det vil jeg også sige, når du bliver mobset. Ja. Du er 7 år, det er klart. Lige lidt, så får vi jo den største kunst. Nej. Jeg sidder med min hænder. Det er helt klart. Kommer der lige en sur. Det tager vi. Og vi har Torsten Skove for Camilla Kofod Stadler. Spiser. 19,34 og en foreløbig 4. Ej, hvor ser den dejlig ud, ikke? Og så siger vi velkommen til